Velkommen til. Vi har lavet en video, hvor vi laver nogle lækre cupcakes. Blåbær cupcakes faktisk. Hvid chokolade. Ja, det er sådan nogle lidt alternative cupcakes, hvis du står bag mig. Hvis I ikke kan lide Philadelphia, så skal I lade være med at lave toppen. Fordi den smager ret meget Philadelphia. Altså, jeg synes, den smagte smørest. Det er jo også Philadelphia. Men hvis I ikke kan lide den, så må I jo finde jeres egen topping. Eller så kan I bare gå ind og vente med, fordi nu er det valgt, vi bare lige at lave den her. Men det smager i hvert fald rigtig, rigtig godt. Ja. Og især det der lille twist af hvid chokolade, det giver dem bare lige prik over i den. Det er bare sådan... det er rigtigt. Så vi vil simpelthen anbefale jer at lave den her kage. Ja, det er jo faktisk bare det, vi vil sige. Ja. Her kommer den så. Jeg kan ikke lade være. Det du skal bruge til selve dejen er 75 gram smør, 3 dl hvedemel, hvilket er det samme som 180 gram, 2 teske bagepulver, en halv teske vaniljepulver, 2 dl sukker, 1,5 dl mælk, 100 gram hvid chokolade. Det skal være godt farvet. 80 gram blåbær, frisk eller frosne. Det første I skal gøre er at tænde ovnen på 175 grader. Så skal I smelte noget smør. Så tager I en skål og putter mel, bagepulver og vaniljepulver i og stiller skålen til side. I en ny skål putter du æggene i og bagefter sukkeret. Så pisker du det med en elomrører, indtil du mærker, at teksturen er jævn. Så sigter du melet ned til din lækre æggemasse, så bliver det rigtig, rigtig lækkert. Og derefter omrører du det med din elomrører. Når massen er blevet glat, putter du smøret i langsomt. Derefter putter du frisk, lækker komælk i. Ikke gedemælk. Så hakker du den hvide chokolade groft. Så fylder du bare den lækre, glatte dej i formen, til de er halvt fyldt. Så med det blomsterbær vil jeg sige det. Så putter et par blåbær i, og den hvide, groft hakkede chokolade. Lækkert, lækkert. Jeg kan lige sige, at vi er store Mette Blomsterberg-fans. Så Mette Blomsterbær, hvis du ser den her video, så... Tusind tak. Og det må jeg meget gerne subscribe. Jeg bliver rigtig glad. Og så skal du bare proppe den ind i ovnen, som man siger på godt gammeldansk. Rigtig gammeldansk. Det kommer nok fra vikingetiden, tror jeg. Ja, det er også vikingetiden. Altså det er dengang, der sagde man jo rigtig Men meget. du skal huske at bage den i 25 minutter, som du kan se her. Ja. Med 25 minutter hapser du dem ud af ovnen, så det ikke bliver brændt. Det vil vi jo nødigt have. Det du skal bruge til toppingen er 50 gram blåbær, 3/4 dl flormelis, 300 gram Philadelphia, 1 dl piskefløde, og hvis I føler for det, så noget pynt. Så tager du en stavblender og stavblender dine blåbær, så de bliver en lækker smattet masse. Så hælder du flormelis i din smattede blåbærmasse. Nu er jeg færdig med hele. Så har du rundt på den elektriske omrører. Og så putter du noget fløde. For resten, så skulle det i lidt ad gangen. Og så derefter så rører du bare og rør. Og så putter du din Philadelphia i. Og så rører du bare igen, til det bliver en fast, stiv masse. Så bringer I bare jeres indre med lidt blomsterbær frem og pynter dem, som I har lyst til. Ja. Mange tak, kære medborgere i Danmark. Ja, det var så det. I kunne lide videoen, I må rigtig gerne, i hvert fald rigtig gerne abonnere. Og give like. Likes everywhere. Og I må virkelig gerne dele vores profil og sådan vise den til jeres
venner, sådan, så vi ligesom... Ja, det har faktisk været virkelig rart. Og ligesom... Ja, og I må selvfølgelig også gerne kommentere, hvis Ja, I må godt der er noget, der kommentere mangler i videoen, hvis vi kan gøre noget bedre. og forslag. Og forslag til videoen. Og I må meget gerne kommentere, om I godt kan lide de her bagevideoer. Fordi så vil vi gerne lave nogle flere.